Ja, jeg prøver lige igen. Mine papirer de bliver væk, så nu tager vi den lige for tredje gang. Ja, vi har i det her AC6-forløb haft som overemne kampen om det gode liv, hvor Emma og jeg vi har valgt at have fokus på kvinden og have kvinden i centrum. Det har vi gjort i den grad, at vi gerne vil have se på kvinders rettigheder i det moderne gennembrud, og så se på kvinders rettigheder i det senmoderne samfund. Hvilket vi så vil gøre ved også lige at putte en krølle på ved at se på, om det her med hvilke rettigheder man har, og om man er ligestillet, om det har en effekt på børnene, som bliver opvokset i det miljø så. Ja. Og vi har udformet en problemformulering, som lyder ligeledes. Hvordan har kvindernes kamp om det gode / retfærdige liv ændret sig fra det moderne gennembrud til det senmoderne samfund, og har forskel af kvindernes rettigheder haft en effekt på børnene? Så ja. Der har vi så skulle udarbejde en konklusion for vores problemformulering, og vi kom frem til det ud fra nogle underspørgsmål, som jeg kommer ind på senere. Der er vi kommet frem til, at kvinderne under det moderne gennembrud, der var de ikke ligestillet med mændene. De havde ikke noget at skulle have sagt, og de var derfor i en kamp om at få bedre rettigheder, således at de her rettigheder, de kan ligesom få den her indflydelse på deres børn. Hvis man så springer nogle en del år frem, så vi kommer til det senmoderne samfund, så kan vi se, at kvinderne de har more or less fået ligestilling. Altså vi er mere eller mindre sammenlignelige med mændene. Dog er problematikken i dag, den foregår ikke inden for hjemmets 4 rammer, ligesom den gjorde i gamle dage primært. Den foregår nemlig uden for hjemmets 4 rammer, den foregår på arbejdsmarkedet. Og det gør den i den grad, at i dag der er det er godt henne, at man ser, at der er der ikke er ligeløn for mænd og kvinder, alt efter om man er mand eller kvinde, så kan det godt ske, at mænd tjener mere end kvinden, og det ses forholdsvis hyppigt faktisk. Så det er ligesom der problematikken foregår i dag, som stadig er noget, der bliver arbejdet med. Men om det her det har haft en effekt på børnene, det har det. Og det kan ses på, at tilbage i det moderne gennembrud, børnene, der er opvokset op med den her hormor, fordi det kaldte de den, det er ikke mig, der vil gøre det, så det barn, det havde simpelthen ingen fremtidsplaner. Det var lige så tabt som moren selv. Hvorimod i dag, der er det barn, der vokser op med en alene mor. Det kan også være en alene far for den sags skyld, men nu har vi lige kvinden i centrum jo. For det første så er det rigtig hyppigt at se, at et barn vokser op alene med en alene mor eller en alene far. Men det er også noget, der godt kan tackles for barnet. Altså, det barn, der vokser op med den her alene mor, har præcis samme muligheder som Carsten og Martin og Ken, alle de andre, der er i klassen, eller alle de andre, der er i samfundet, fordi de har mere eller mindre samme muligheder. Det skyldes, det kommer lige ud på musik på der. Det springer vi lige fra. Ja. Så det vil sige, at de her faderløse børns forhold, det har ændret sig i takt med kvindernes forhold i løbet af de her tidsperioder. Så ja. Men for at komme frem til den her hovedkonklusion, som jeg lige er kommet frem til, så har jeg skulle bearbejde nogle underspørgsmål, og det har jeg skulle gøre ud fra 2 fag, som vi har kombineret. Vi har kombineret historie, som vi har på A-niveau, og vi har kombineret dansk, som vi også har på A-niveau. Og dansk kommer ind i det, at vi har valgt 2 billeder og analysere dem, og så dermed kunne sætte nogle fakta på ud fra noget, vi har læst, og så se, om det passer sammen i de her 2 samtider, ud fra billedet samtider. Og historie, der har vi valgt at tage et historisk, men stadig lidt samfundsvidenskabeligt perspektiv, ved at
at vi går til historie, det er selvfølgelig det her med, at vi går tilbage i tiden, trækker noget fra det moderne gennembrud, trækker det op til nu, for at sammenligne de to perioder med hinanden. Og så også det her samfundsfaglige noget, det her med, at vi ser på kvindens miljø og omgivelser og sådan noget. Men ja, vi har jo så skulle arbejde med noget metode og materiale. Det er det afsnit, vi kommer til, metode og materiale afsnittet. Og inden for faget historie, der har jeg arbejdet med 3 historiske metoder. Vi har arbejdet med årsagsforklaringer, kildekritik og den komparative metode. Og i den første det første underspørgsmål, vi har, der det underspørgsmål, eller det første underspørgsmål hedder det jo bare, der har vi gjort gavn, eller besvarelsen til det første underspørgsmål, der har vi gjort gavn af den komparative analyse, altså det her, hvor vi sammenligner to tekster med hinanden. Og det har vi gjort i den grad, at vi har sammenlignet kvinders rettigheder i det moderne gennembrud, og så kvinders rettigheder i dag i det senmoderne samfund, ud fra nogle tekster, vi fik udleveret. Og det har vi nemlig gjort. Vi har nemlig valgt nogle kilder, og det her, den kildekritiske også kommer ind, den kildekritiske metode. Det er nemlig fordi, at vi har valgt nogle kilder. Vi har valgt det moderne gennembrud og familieliv i Danmark 550 til år 2000. Og det er sådan 2 historiske fremstillinger, derfor så er de troværdige og sådan noget. Så vi kan lige sådan godt sammenligne de her 2 sider med hinanden, fordi at de netop er historiske fremstillinger, og derfor taler sandt. Så vi forholdt os kildekritisk her i den her situation. Så har vi også arbejdet med årsagsforklaringer, og det er primært det andet underspørgsmål til besvarelse af den. Fordi der har vi ønsket at give en årsagsforklaring for den baggrund, der er i dags lighed, eller ikke lighed, der er lighed, men ja, lighed mellem køn. Fordi at vi gerne vil prøve at forklare, hvorfor det er, at der er den her lighed i dag, og hvad det skyldes, hvad der har haft effekt på det. Og der har vi igen forholdt os kildekritisk også ved at arbejde med nogle troværdige sider, fordi det er nogle historiske fremstillinger. Vi har nemlig været på danmarkshistorien.dk og finde nogle forskellige artikler og finde nogle forskellige tekster, som har gjort, at vi kunne besvare, som har gjort, at vi kunne give den her årsagsforklaring. Så har vi også arbejdet med nogle danske metoder. Det her primært ved i underspørgsmål 3. Der har vi brugt den socialhistoriske analysemetode. Og det er der, hvor vi har taget udgangspunkt i 2 billeder. Vi har taget udgangspunkt, nu har jeg dem ikke lige farve, det beklager det. Jeg går ind for, at vi skal spare træerne. Hvor vi har bilag 1. I har dem også selv. På bilag 1, der kan I se det ene billede, og på bilag 2 kan I se det andet billede. Det er 2 billeder, vi har valgt at analysere og fortolke. Og dermed så har vi gjort den her socialhistoriske analysemetode. Og så har vi analyseret dem ud fra det historiske, det sociale og det ideologiske forhold, som den tid, det ligesom passer til. Altså, hvis vi tager det ene billede, er du mors lille dreng, så er det fra det senmoderne samfund. Så har vi analyseret det ud fra det, og hvilke aspekter det her, det er sådan noget med, at Annie her, som er alene mor, hun er mentalt ustabil, og hun har hendes 2 sønner, Jørgen og Mads, og hun får simpelthen hjælp af samfundet ved, at der bliver sendt en plejemor på, som ses her, som ligesom tager sig af de ting, som er lidt for hårdt og lidt for stort pres på Annie, når hun har der. Men alligevel så får hun også lov til stadig at se hendes børn og være den her moderrolle. Og det er forresten taget ud fra en dokumentar, der hedder Er du mors lille dreng? Ja. Det andet billede, Er du forladt? Som er fra det, hvad det hedder, det moderne gennembrud. Utroligt svært at sige. Det hedder Forladt, hvor man ser den her mor stå med sine 2 børn. Der kan jeg ikke lide navne. Og det er malet af Frans Henning. Det er malet af Frans Henningsen. Man kan selvfølgelig sige, at når nu det er malet af Frans Henningsen, så har Frans Henningsen haft nogle påvirkninger på billedet, fordi han har været subjektiv.
Men eftersom at det er realisme det her billede, så er det alligevel noget vi godt kan tage og gøre gavn af, eftersom at det passer ind i sammenhængen. Ja. Så har vi under spørgsmål 4, der skiller sig lidt ud ved, at vi har brugt en kombination af både noget dansk og noget historisk. Vi har nemlig, på det historiske plan, der har vi holdt det redegørende. Vi har holdt det redegørende og haft den her komparative metode, det her med, at vi har sammenlignet vores konklusioner fra vores billedanalyser, som er dansk jo. Det har vi sammenlignet med historiske faktaer, for at se, om vores billedanalyse stemmer overens med, hvad man egentlig kommer frem til rigtigt. Og så, ja, vi vil gerne vide, om det ligesom underbygger vores påstand om vores analyse af de her billeder, det har belæg og hjemmel med sig. Og derudover så dansk, det spiller jo i den forstand, at vi har den her billedanalyse igen, som spiller ind. Så har vi det sidste afsnit inden dialogen, det er perspektivering. Og der har vi valgt at perspektivere til henholdsvis AT2-forløbet og AT5-forløbet. AT2-forløbet, der havde vi om verdensbilleder, hvor vi havde historie og historie. Jeg kan ikke helt huske, hvad det andet fag var. Men vi havde i hvert fald historier. Eller historie som et af fagene. Så der har vi arbejdet en lille bit, meget lidt med de historiske metoder. Men i AT5-forløbet til gengæld, der havde vi om katastrofer, og der havde vi fagene biologi og historie. Og der arbejdede vi rigtig meget med de historiske metoder. Så der fik man ligesom styr på de historiske metoder, som vi så har kunne gjort gavn af i dag. Til det her AT6-forløb. Og så har vi også, eller så har jeg også valgt, Emma og jeg, whatever, vi har valgt at perspektivere til AT4-forløbet, som var det her sygdom i Afrika. Og det er egentlig ikke fordi vi havde med de her fag at gøre. Emma og jeg, vi var også sammen dengang. Men Emma og jeg, vi havde fokuspunkt på HIV og AIDS i Afrika. Og det var dermed, det var sådan, det kan man også godt sige lidt, det her med, at det er kamp om det gode liv, det her med, og vi skulle finde på en innovativ idé om, hvordan man kunne stoppe HIV og AIDS i Afrika, altså sygdom i Afrika. Så det var også lidt sådan kampen om det gode liv, synes jeg. Det var en fin perspektivering, da jeg så skrev det. Og den sidste perspektivering, kan jeg se, det er gået lidt over tid, men skynder mig lige. Den sidste perspektivering, det var så, der har vi valgt at perspektivere til en roman, der er skrevet af Kirsten Hammanns, jeg ved ikke lige, hvordan man siger det, Kirsten Hammanns, fra Smørhullet. Og det er egentlig fordi, at der får man en beskrivelse af det her af Mettes forhold til sig selv som kvinde, og man får en idé om, hvordan hendes rolle er som kvinde i samfundet, og så får man også en idé om, hvordan samfundsholdningen det er til kvinder. Og det kunne man perspektivere rimelig godt til, med hensyn til, hvordan den her kvinde, Mette, i Smørhullet, fra Smørhullet, stemmer overens, om det stemmer overens med billedet af en kvinde i det senmoderne samfund. Yes, slut.